Okay, det her det er en guide, jeg længe har haft lyst til at lave. Det er fordi, jeg er simpelthen så træt af, at folk ikke... Altså, at folk de sidder der og sidder der og skriger op over, hvorfor jailbreaker du? Du har mistet din garanti. Jeg vil ikke jailbreak, fordi så kan jeg ikke sende til reparation og bla bla bla. Det her er min officielle jailbreak anbefalingsguide. Du kan få en forsvar på det meste. De fleste tror, at lige snart du jailbreaker, så er din garanti væk. Det er noget at være bullshit. Du trykker på... Altså, hvis nu at du nogensinde skulle få brug for at aflevere din iPhone eller iPod Touch til reparation, så går du ind i iTunes, så finder du din iPhone frem, og så trykker du på den her lille fine knap, der hedder gendan. Alt forsvinder, man kan aldrig nogensinde se, at den er blevet, har været jailbreaket. Jeg har faktisk, nogle af mine venner har faktisk haft sendt deres jailbreaket iPod Touch direkte ind til Apple, uden at gendanne den. Og den gik fint igennem. Der var ingen, der sagde noget som helst. Altså generelt, så kigger de slet ikke på det. Generelt, så det de gør, det er, at de kigger på... Der er sådan en lille... Inde i en høretelefonstik, der er der en lille pude, der skifter farve til rød, hvis den bliver våd. Og det er den, kigger de som regel altid lige på. Ah, er det en iPhone, der er våd? Hvis den har været våd, ja, så er det en gang til slut. Hvis den ikke har... Ja, så kører du bare videre. Hvorfor er den lige, den viser den under musik? Har du slet i bibliotek igen? Nå. Hvor er det irriterende? Nå, anyway, det var ikke lige dem. Anyway, det er sådan lidt, hvad der er godt ved jailbreak. Det der er, når du har jailbreak, det er, at du kan lave alt. Altså, der er ikke noget, som du ikke kan. Altså, som standard, der er der meget, meget lidt, du kan. Og, altså, Apple er ret kontrollerende over, hvad du må med den, og jeg kan ikke lide, at jeg ikke har lov til at lave det, jeg selv har lyst til, min egen ting. Der er mange, der mener, at det er direkte larm, der er mange, der sidder der totalt fanboy, og totalt, oh, I'm a good boy, jeg jailbreaker, ikke-agtigt. Anyway, nu kommer jeg lidt mere basic om det. Altså, jailbreak er egentlig bare det, at du går ind og ændrer nogle systemfiler, som gør, at Apple ikke længere kan kontrollere 100% hvad du prøver på. Det vil sige, at du kan installere alt, og det vil virke. Med andre ord, den bliver din. Altså, det vi kommer ud af fængslet, som Apple har prøvet med. Der er mange, der selvfølgelig tror, at lige snart du jailbreaker, så ødelægger du garantien af det der, og det er selvfølgelig løgn, som jeg forklarede lige før. Der er også nogen, der tror, at du kan permanent ødelægge din iPhone og iPod Touch. Det er det værste bullshit, jeg nogensinde har hørt. Tro mig, jeg har lavet så meget lort med dem med tiden. Og dengang, at jailbreaken kom ud første gang, der var det sådan noget rigtig, rigtig svært noget at lave. Altså, det lykkedes for mig at jailbreak den, uden alle de der værktøjer, som jeg har i dag. Altså i dag, der går vi faktisk bare ind her. Får du stået jailbreak i dag? Blackwing.com. Download til Windows eller Mac, og så kommer der en lille knap fra noget, Make It Rain, den trykker du på, og så er den jailbroken. Det kunne ikke blive nemmere. Og hvis nu du skulle være sådan, at du kan starte din iPod Touch eller iPhone op igen, så er der altid DFU mode. Det er der mange nok tænker over, hvad fanden er DFU? DFU står for Device Firmware Upgrade, og det er det er indbygget i selve chippen på iPhone eller iPod Touch, og det kan aldrig ændres. Du vil aldrig nogensinde ved et uheld kunne komme til at slette det. Du kan slette alt, hvad der ligger på hele iPhones hukommelse, og stadigvæk komme ind i DFU. Og så længe du har DFU, så kan du altid gendanne din iPod Touch eller iPhone. Måden du kommer ind på det er, at du holder din home og power-knap nede i 10 sekunder. Så kan du slippe powerknappen og holde home nede, og det skal du gøre, imens du sidder på USB, altså mens den er sat til USB, og så bagefter, så skulle den lige pludselig gerne komme frem i iTunes, og så skulle den bare forblive sort, og så kan du bare trykke restore, og så kører du. Så der er ikke nogen fare ved det. Nu kan vi lige vise nogle af de goder, du får ved at jailbreake.
En af dem, det er noget som det her, jeg lige viser nu. Lad os se. Det her er egentlig gode, du får blandt andet ved jailbreak. Så skal du nok se, at jeg har samme version 5 til at stå der. Den vil du nok gerne se, hva'? Skal jeg trykke? Ej, det gør jeg ikke. Det må I vente med. Nu skal vi vente til, at I får forbindelse med min iPod, min iPhone. Det kan tage lidt tid, desværre. Nu skal vi se, hvor lang tid min optagelse er. Fuck mig. Nå. Prøv at tight ved en se. Gør det svin lige før. Gør min firewall, som driller lidt. Så vi springer ind der lige en omgang. Så det var fordi jeg lige respringede den. Godt, så kører vi. Connect. Nu er det sjovt, det plejer da virke fint. Det virker da fint lige før. Prøv lige at gå ind på iPhone. Enable, disable, enable. Ja, selvfølgelig gør den det, for nu disabled er serveren. Wi-Fi. Der var den. Sådan der. Det er egentlig gode blandt andet. Jeg kan... Ja, jeg er inde i min iPhones indstillinger, det der, lige nu. Jeg kan faktisk sidde og så styre på min iPhone, så jeg kan se det. Det her, det er det program, jeg har installeret, det hedder VNC. Det skal du aldrig nogensinde forvente, at Apple de godkender til din iPhone, så... så har vi sådan noget som Extreme Preferences, så kan jeg lave ekstra ting. Jeg kan simpelthen totalt modificere min brightness og sådan noget der. Wow, fuck det. Jeg kan sætte refleksioner på min dock og sådan noget der. Jeg har ikke rigtig hentet nogen mods her til lige nu. Beskrivelser. Ej, Sabo udvikler. Godt. Det her, det er så mit, min homepage. Det kan du nok regne ud, det her ligner overhovedet ikke det, som du ser, når du er på den iPod Touch eller iPhone. Det er jo... Det hele er themed, der er temaer, der er nye, andre ikoner, jeg kan selv vælge baggrunden, jeg kan i bund og grund det hele selv, hvad jeg har lyst til. Der er nogle ikoner, der mangler, men dem plejer at lave. Sådan som iSAW hernede i bunden. Der har jeg lavet min eget ikon til osv. Det er noget af det her, det er noget af det, du kan lave med jailbreak. Det er, at du kan selv bestemme, hvordan det hele ser ud. Det er noget af det geniale. Det her er også noget af det geniale. Springboard settings. Jeg slider bare min hånd sådan her, whoopsie, og så får jeg den her lille smart menu frem. Der kan jeg slå 3G, Edge, Wi-Fi, slå min rotation til og fra. Så kan jeg slippe for, at den roterer, når jeg lægger ned. Jeg kan slå min GPS fra, Bluetooth, jeg kan slå min 3G unrestricted fra. Det er sådan, at jeg simpelthen kan være på Skype, mens jeg er på 3G-netværk. Jeg kan ændre min lysstyrke. Ændre min proces og sådan noget. Så har vi så iReal SMS og sådan noget der. Det er så uundværligt. Tro mig, det originale SMS-system, der er med iPod Touch og iPhone, er ufattelig dårligt i forhold til det der. Det er så nice. Og så har vi selvfølgelig også, lige for at vise det der med baggrundene. Finder vi lige baggrund, kamerarulle, jeg tror faktisk det ligger under baggrund, nej det er ikke det seneste jeg har gemt. Jeg har sådan et app, hvor jeg kan se dem alle sammen, så har vi sådan en sej baggrund som måske den her. Trykker vi på den lille herovre i siden her. Og ikke flytter skalere, det var ikke det, der var meningen. Sådan der. Ja, nej, vent lige. Tag den her. Den er ret nice. Så går vi på den her. Setting as desktop baggrund. Whoopsie. Og så går jeg ud. Hold kæft, det ser nice ud.